Men det er jo bare, ellers har du bare bare lavet sådan en stor flot monumental bygning med marmor, guld og sølv og bronze og sådan noget. Og så med germanske figurer, så stillede, så der er ved statuer stille og stille op på hver side af indgang. Det er noget af det exhibitionistiske. Ja, det kommer også lige. Udstillingsværk. Det tror jeg ikke vil være med til. Også det, de er jo ikke i en fransk historisk, det er sådan en monumental bronzestøbning der. Ja, så stiller vi gulvet op på den ene side og stiller på den anden side, så skal de vogte, så skal de vogte i gang. Det gang. Og så sørger jeg, at hun bliver forværet for mig. Udenfor. Nå, så er det.